er i dag en vigtig del af jordens energiforsyning, men dens rolle er faldende i fremtiden. I dag skal vi snakke om andre energiformer, nemlig solenergi. Jeg vil gerne byde velkommen til Victor Holberg, som er professor på Teknologisk Institut, og Claudia Paredes, som er forsker i bæredygtig energi. Victor Holberg. Claudia Paredes. Miljøforsker. Jeg er professor på Teknologisk Institut. Solenergi er en ren teknologi, og den er bæredygtig på rigtig mange måder. Solenergi er bæredygtigt miljømæssigt. Den eneste forurening, der sker, er i forbindelse med produktion, transport og installation af solceller, solfanger og solpaneler. Altså det, man vil kalde en engangsenergi. Udledningen er dog næsten ikke eksisterende sammenlignet med andre energiressourcer. Det er en vedvarende energiform, og det betyder, at vi ikke bliver tør for det. Og den er uudtømmelig, det vil sige, at vi ikke kan overforbruge den. Og det er en naturressource, og det er endnu en grund til, at det er bæredygtigt. Socialt er den også bæredygtig. Det er en billig ressource, der kan erhverves af den brede befolkning. Dette kan have en meget vigtig indflydelse på f.eks. ulandene. Her kan energi blive en billig og almindelig del af hverdagen, hvilket kan være med til at revolutionere hele den måde, samfundet ser ud på i udviklingslandene. Økonomisk set er solenergi også bæredygtig. Engang var solenergi dyrt, men i dag er det blevet meget billigere. Brugen af solenergi kan puste til den økonomiske vækst. Solcelleenergi er et innovativt forskningsområde, der konstant er i udvikling. I fremtiden vil markedet blive ved med at stige i takt med, at teknologien omkring forbedres. Solcelleenergi kan skabe nye arbejdspladser. Staten går ind og støtter de, der har solceller. Man kunstigt stimulerer efterspørgsel, og udbuddet stiger kunstigt. På grund af subsidier er Tyskland en af de lande, der bruger mest solenergi. Der spares penge, fordi den individuelle ikke skal betale for den strøm, der bruges for egen energiproduktion. Der er også en negativ ved brugen af solenergi. Solcelleenergien kan ikke anvendes hvor som helst. Brugen er sæsonbetinget. Tidligere har vi set økonomiske problemer i forbindelse med solcelleenergien. Det er som sagt været dyrt førhen. Dog kan vi se, at det begynder at blive billigere på grund af udbud og efterspørgsel. Og højst sandsynligt vil det fortsætte sådan, hvis det ikke bliver endnu billigere. Der kan også være problemer i forbindelse med bortskaffelse af solcellerne. Batterierne i solcellerne indeholder lithium, og derfor skal bortskaffelsen ske med omtanke. Udover det kan solcelleenergi heller ikke lagres. Det kan det faktisk godt. Det kan læres med salt. Man kan lære solens energi til de koldere tider. For eksempel vinter i Danmark. Solenergi det fungerer selvfølgelig bedst om sommeren, når der er flest soltimer. Varme lagres i et salthydrat, som er en opløsning af saltet natriumcitat, som har nogle helt særlige egenskaber. Salthydratet kan nemlig, når det varmes op, så det smelter, lære energi uden at energien forsvinder, som den jo gør med nutidens solvarmeløsninger, hvor man blot varmer en vandtank op. Smeltet salt rummer en masse energi, som i princippet kan stå til evig tid, fordi energien først frigives, hvis saltet tilsættes et krystal. På den måde kan solpanelejere gemme lidt af sommerens solskin til de kolde vintermåneder. Okay. Jeg tror dog stadig ikke på solcelleenergi i fremtiden. Det gør jeg. Det er både bæredygtigt økonomisk, socialt og energimæssigt. Hvad mener du, når du siger det socialt? Jeg mener, at det kan erhverves af den brede befolkning, og det kan have en vigtig indflydelse på ulandene. Her kan energi blive en billig og en mere almindelig del af hverdagen. Og det kan revolutionere hele den måde, samfundet ser ud på i ulandene. Altså, det er jeg overhovedet ikke enig i. Nå, sådan er det altså. Og med det slutter vi debatten. Tak for i aften.